Ja. Nu skal der suges ordentligt igennem, Frida. Vi har jo en ung jæger, der har fået jagttegn for 3 år siden, og i dag har fået sin 3. jagt. Aldrig skudt til levende vildt før. Et skud, en snet. Det er en sort statistik. Det er ikke sikkert, du kan holde den, men vi ønsker dig held og lykke ud i fremtiden. Og Snæver skal nok få lov at skyde, når du gennemfører det her ritual. Ja, det er god. Ja,